Hvorfor holde en ølfestival på Færøerne? Jamen, der er flere grunde. Et, fordi jeg elsker Færøerne. Det er mit favoritsted at komme. Nu er det 7 år siden, at vi åbnede vores bar, og nu tager vi næste skridt og bringer ølfestivalen herop. Og så bruger vi den her anledning til at invitere vores gode venner i branchen herop og vise dem Færøerne, og de glæder sig helt vildt. I'm already there. I'm already there. It's just in my mind, but for now that is fine. I'm already there. I'm It's just in my mind, but for now that is fine. 'Cause I'm already there. I'm already there. It may take some time, but we'll leave this behind. I'm already there. I'm already there. It's just in my mind, but that is fine. Jeg har allerede nu, imens vi har været Jeg har fået rigtig mange henvendelser fra mange bryggerier rundt omkring i verden, der skriver, hey, må vi ikke komme med næste år, fordi det ser bedre og sådan noget, så det bliver endnu bedre næste år, tror jeg.